Der er vi for. PSI organiserer offentligt ansatte over hele verden, og vi er samlet til vores 29. verdenskongres i Durban i Sydafrika, hvor vi diskuterer udfordringer for arbejdstagerne, som verden står overfor. Grundlæggende rettigheder som jobsikkerhed, tryghed og forudsigelighed er forhold, som på ingen måde er en selvfølge mange steder rundt i verden. I Norden derimod er vi vant til, at sådanne grundlæggende rettigheder er på plads og etableret gennem et samarbejde mellem arbejdstagerne, arbejdsgiverne og myndighederne. Samarbejdsmodellen, som bygger på tarifaftaler, som regulerer forhold på arbejdspladsen, løn og øvrige arbejdsbetingelser, er selve grundstenen i de nordiske velfærdsstater. En model, som vi er stolte af at formidle til vores søstre og brødre rundt i verden. Derfor er det specielt, at en arbejdsgiver i Norge, et af verdens sikreste og bedst regulerede samfund og arbejdsliv, har holdt 9 tandhelsesekretærer, organiseret i Parat og YS, ude i en strejke i 10 uger ved at nægte dem en tarifaftale, som regulerer forhold på arbejdspladsen og en rimelig pensionsordning. Værre er det, at arbejdsgiveren benytter strejkebrydere, handlinger, vi kender fra arbejdsgivere i lande rundt omkring i verden, som Norge ikke vil sammenlignes med. Strejkebryderi er en moralsk forkastelig handling, og PSI kræver, at Colosseum-klinikken i Norge afslutter disse handlinger umiddelbart, sådan at processen mellem dem og Parat YS kan fortsætte på normal måde og finde sin løsning. På vegne af PSI vil jeg udtrykke vores fulde støtte til vores søstres kamp for en tarifaftale med pension. Vi kræver også, at Colosseum-klinikken ophører med at bruge strejkebrydere og sætter sig ned sammen med de strejkende for at finde en løsning på strejken.